Jeg hader simpelthen, at man laver fuld damage. Hvad hedder det? Jeg hader simpelthen, at man dø på første skud. Hvad sådan det? Stop på det kraftedeme. Jeg bliver fandme heller ikke andet end one-hitted, mand. Men lige overhovedet. Hvorfor dør du ikke, mand? Jeg kan ikke engang skyde, end du bevæger dig fandme samtidig med, at du skyder. Nej, jeg Han gør det. Du er ikke stille der. Han skubber. Ja, jeg gør det. Nej, for jeg kunne ikke engang nå at skyde, inden du havde skudt. Du gør det bare ikke. Fandme på tide, den sidder. Der står to, og en i venstre side og en i højre side. Oj! Skubber! Ej. Hvorfor skal man one-hittes, man? Hvad laver du? Jeg bliver bare one-hitted, fordi han bare går ud og fucking løber, mens han skyder. Nej, jeg kan ikke. Du kunne have løbet helt op i hans ansigt, hvis du Jeg står stille, når jeg skyder. Jeg løber, når jeg løber. Sådan der. Hvorfor kan du ikke dø af one-hit? Hvad, Mathias? Hvorfor Det skubber kan jeg du? sgu da ikke gjort mange gange. Jeg skubber, ikke? Martin, Mange gange. Du døde 2 gange. Ja, men i de andre runder så. Stop skubbe, lad alligevel. Okay. Jeg stoppede med det efter første runde. Åh! Kraftedeme, men jeg gider mere. Og op på usynlighedsbygningen. Der. Hvorfor? Jeg skal Okay. Du hacker. Hallo, prøv at lade være med fucking scope. Det er fucking gay. Ja, det er Har så. vi ikke? Jo, du gør. Nej, jeg kan. Jeg kan godt se det. Åbenbart ikke, fordi det gør jeg ikke. Jo! Jo, du gør. Nej! Ikke de her fucking hold. Ikke når han scoper. 2 sekunder. Ej, du scoper. Fuck, du scoper. Nej, jeg kan. Jo, du gør. Fuck, du scoper. Jeg scoper nu. Jamen, så er der sådan noget, og ikke mig jo. Ej, fuck dig, der scoper. Og godt hørt, hva'? Jeg scoper ikke lige nu. Get wrecked. Åh, skubber. Jeg liver, hvis du skubber. Jeg skubbede ikke der. Nu skriver du så bare på Mathias, eller hvad? Nej. Nej. Jeg må godt skubbe det nu, fordi det er 1 med 2. Nej, det er Det er det sgu da. Nej, det er sgu dig. Frederik FK! Nå. Nej, hvorfor er det FK? Du må ikke... Nej! Okay, jeg giver simpelthen ikke. Nej. Det har vi lavet en regel om. Jeg skubber. Sådan, drenge. Tape på skærmen, så kører vi. Nej, det var så klart. Det er fucking godt. Hvorfor dør du ikke af one-hit, når jeg fucking gør det, mand? Fordi du ramte mig i fucking benen. Du gør jeg røv. Nå, du Du skal har sgu... blod op i fucking bryst, mand. Du bløder over halsen. Du burde blodmangel, altså. Så du bare ramte mig i øret, altså. Jeg siger lige, du blev ramt i fucking brystet. Nå, så du ramte lige lidt. Yeah. Du må ramme mig lige lidt, så. Hvad fanden er din lille bøsserøv? Vi andre lige vil ikke skal nøjfe. Fucking kæft. Nu skubber jeg, fordi du nøjfer. Hvad kan jeg faktisk de græder over de der? Ja. Du burde vide alt om det. Wow, slap dig lige af. Åh. Der kom sgu lige noget i den der. Det var ikke mig. Nå. Det var mig, der skød efter før. Må vi gøre Det var Frederik, der går nok lort. Hvad siger du? Og så er du der går nok lort. Mig? Ja. Hvorfor? Okay. Hvis du kom Ja. ud lige ved siden af mig, og du ikke ramte mig. Du er fandme lort, Frederik. Jeg løb sgu derude ved siden af dig. Nå. Okay. Men jeg stod sgu da heller ikke lige ved siden af dig. Jeg stod her. Nej, Jeg stod her. Jeg stod her. Så skal jeg skyde dig gennem væggen. Okay, wow. Ah. Det passer så ikke. Det var sindssygt turn, det der. Jeg synes, den her samtale, den skal hedde Martin Snyder. Eller den her video, vi laver. Eller Alexander og Bot. Det er fuck, du snyder, Martin. Så Så sagde stop, Martin. hvor du kraftedeme, mand. Du må have en tusbrik eller sådan noget i midten. Altså, nu skal du fjerne. Det fucking kæft. Det har du fucking meget. Så Du er så meget smadret din skærm eller sådan noget. Har jeg smadret min skærm? jeg sætter altså lige noget på her. Skubbet i 100 år. Ja. Det er skubbet det der.
Det vil jeg godt ved med, det var det ikke. Skal jeg begynde at filme, eller hvad? Hvis du ikke tror på mig. Det var scope. Oh. Det var scope. Ej, du scoper så! Det gør han ikke. Ja, var I fucking dårlige. I det mindste fik jeg bedre score end Martin. Det er dejligt. Skoberen. Ja, bedre end scoperen, næsten. Jeg var tæt på, at jeg blev bedre end scoperen. Jeg føler ikke, det er den rigtige teammate, jeg er kommet med, fordi jeg bare sidder og foregår. Bare sidder der og lyver. Jeg lyver sgu da ikke. Wow, skriv lidt ned i jorden. Det var fandme et godt skud, det der. Jeg er tilbage nu, Mathias. Har du været væk? Martin! Nej, Nej, du nemoladen. Altså, jeg havde ramt ham, så... Nej, du havde ikke. Det havde jeg sgu da 64. Nej. Du skuffer. Okay, det der, det var så meget scope. Nej, hvor var det klamt. Jeg gider ikke mere. Vi spiller noget andet. Vi spiller B-hop i stedet for. Eller surf. Jeg gider ikke det her. Skal vi spille noget Jeg ved? gider fucking ikke mere. Skal vi spille B-op, eller hvad? Skal vi join B-op server, så bare for det, så...